Ja, det her er en pumpe til at pumpe madrasser op med. Så nu skal vi have gang i lidt af ilden her. Så nu prøver jeg lige at se, om jeg kan få lidt mere gang i den med den her pumpe her. Ja. Juhu. Der kommer det. Ja, der kommer det. Hurtigt meget. Det flytter meget. Ja. Sådan der. Man kan virkelig høre knitter. Wow. Der blev de